Når man skal lave en rapport, så skal man være opmærksom på, at der er flere forskellige ting, som man skal have med i sin rapport. Det første, man møder, når man skriver en rapport, det er en forside. På en forside er det vigtigt, at man skriver titel på sin rapport, man skriver navn, man skriver det hold, man har gået på, og man skriver den lærer, som man har haft til at formidle det projekt, man har skrevet rapport om. Så, forside. Navn. Det er dit eget navn. Så skal det være lærer. Lærers navn. Der skal være en til. Der skal være dit hold. Holdnummer. Afleveringsdato. Og gerne et billede. I de her digitale tider, der har vi mulighed for at tage et billede af det produkt, vi skriver rapport om. Hvis man nu skriver rapport om en bordgrill, eller om en olielampe, eller en svejsemetode, så kan man tage et billede af det her, man har lavet, og sætte ind som forside. Det gør rapportmodtageren mere interesseret i at læse, hvad I har skrevet. Så husk at være opmærksom på, at I laver et billede, som er fornuftigt i forhold til jeres rapport. Det er det, der skal gøre det interessant at læse, hvad I har skrevet inde i selve rapporten. Når man så har lavet sin forside, så kan man ligesom komme videre i sit projekt. Der er nogen, der synes, det er rigtig sjovt at lave en forside med at lave forskellige skrifttyper eller farver, eller hvad det nu kan være, man har interesse for inden for det her med at lave layout, som vi kalder det på dansk fagligt. Og derfor kan det være en god idé ikke at lave forsiden som det første, men at man laver en forside sådan undervejs. Især hvis man ligesom har sådan en skriveblokade, så er det rigtig godt at gå i gang med at lave den her forside, fordi så får man sådan et billede af, hvad er det, jeg har skrevet i min rapport, og hvordan er det, jeg gerne vil have min forside til at tage sig ud i forhold til det, jeg skriver i min rapport, sådan cirka. Og det kan også godt være et udmærket tidsfordriv i fald, at man ikke kan komme længere, hvis man er i gang med sit projekt over i værkstedet, og så man er ved at lave sin rapport på samme tid, men man er ikke nået så langt over i værkstedet, som man gerne ville have været. Og så er en forside rigtig god at gå i gang med i forhold til, at så får man da udnyttet tiden. Det næste, man møder, er en indholdsfortegnelse. Den kan man ikke lave, før man har lavet alle sine overskrifter. Så det er noget af det sidste, man går i gang med. Og når man bruger computerens værktøjer, altså Words værktøjer til at sætte sin rapport op med, så kan man over i værktøjslinjen til højre, der kan man vælge noget med overskrifter. Og hvis man har gjort det hver gang man har lavet en overskrift, så kan man lave en elektronisk indholdsfortegnelse. Det næste, der så kommer i ens rapport, det er en indledning. Nogle gange kan det være en smart idé også at vente med at skrive en indledning, fordi man jo faktisk ikke ved, hvad man har skrevet i sin rapport, før man næsten er færdig. Men nogle de kan bedre arbejde slavisk, sådan så at hvis man siger, at vi laver en forside, vi venter lige med indholdsfortegnelsen, for vi ved faktisk ikke, hvad vi vil have med i vores indhold, og så laver man en indledning. Sådan er der nogen, der arbejder bedst. Tit så oplever jeg, at man ikke skriver ret meget af den her indledning. Jeg siger, at den skal fylde cirka en halv side. Fordi det er her, I skal præsentere jeres produkt. Det er her i indledningen, jeg skal finde ud af, har I de ting med i jeres rapport, som I kunne tænke jer at have med i jeres rapport? Hvordan vil I behandle det, at I har lavet for eksempel en bordgrill over i værkstedet? Hvordan vil I behandle det på skrift? Fordi det skal jo formidles ud til nogle andre, som kan få gavn af at læse den her rapport. Grunden til, at man skriver rapport, altså formålet med en rapport, er blandt andet, at andre elever måske kan få gavn af at læse det, I selv har skrevet. Men I skal jo vurderes på, om I har forstået det, I har været igennem. Det vil jeres faglærer rigtig gerne vide noget om, og jeg vil som dansklærer også rigtig gerne vide noget om I kan formulere jer på skrift. Og derfor siger jeg en halv side minimum til indledning.
Fordi I skal jo faktisk præsentere jer selv, og I skal præsentere jeres produkt. Altså hvis man nu er grundforløbselev, så skriver man, jeg går på grundforløb 1 eller 2. Jeg skal skrive om sådan og sådan. Jeg har lavet det og det i værkstedet, og i min rapport vil jeg gerne behandle de og de dele, som jeg har været igennem for at kunne lave den her bordgrill, hvis det nu er en bordgrill. Så har man efter indledningen nogle problemstillinger. De skal hjælpe jer igennem jeres rapport og sørge for, at I holder en rød tråd i hele vejen igennem i jeres rapport. I jeres problemstillinger, der har man typisk fire stykker. Og det er spørgsmål, I stiller jer selv. Her der skal I huske at starte med hvem, hvad eller hvorfor-agtigt. Hvordan har jeg gjort? Hvad koster mit produkt? Er jeg tilfreds? Hvad har jeg lavet? For eksempel. Hvordan har min proces- og metodebeskrivelse været? Kunne det også være, hvis man er meget dygtig til at formulere sig på skrift. Det er i hvert fald 4 spørgsmål til sig selv. Nu skriver jeg 4 spørgsmål til dig, til dig selv, som skal munde ud i en problemformulering. Ud fra de 4 spørgsmål til jer selv, som er de her problemstillinger, der laver man en problemformulering, som indeholder alle de 4 sætninger, som I har stillet jer selv, eller spørgsmål, som I har stillet jer selv. Og det dur altså ikke noget om, at man bare skriver materialer, og så laver et spørgsmålstegn. Det kan man simpelthen ikke. Det er ikke en sætning. Så i jeres problemformulering, der skal man starte med, hvordan kan jeg fortælle om, og så et eller andet, om hvordan man fremstiller en bordgrill med særlig fokus på svejsemetoder, materialevalg og udseende, for eksempel. Så har man været inde omkring nogle af de ting, som man sandsynligvis har beskæftiget sig med i forhold til det fagfaglige i jeres værkstedssammenhæng. Ja. Efter jeres problemformulering, så kommer selve jeres rapport. Det er altså alle de her ting, I skal behandle i jeres rapport. Det bestemmer I selv, hvordan I gør. Jeg vil gerne have, at I laver en proces- og metodebeskrivelse, at I kommer ind på de delelementer, I har beskæftiget jer med, og hvad for noget værktøj, I har brugt til at fremstille jeres produkt. For eksempel, at man har været i gang med en svejseproces. Hvordan svejser man? Hvad betyder det at svejse? Hvad for nogle former for svejsninger findes der? Hvorfor har man valgt den her svejsetype i forhold til noget andet? Det kan også være, at man har popnittet, det kan være, at man har punktsvejset, det kan være, at man har alle mulige mærkelige ting. Jeg har ikke så meget forstand lige på smededelen. Det må I spørge nogle andre om. Men i hvert fald, så kan det være, at man har været særlig opmærksom på, at ved en søjleboremaskine er det ikke smart at bruge arbejdshandsker, fordi at de kan sætte sig fast i maskineriet og sådan nogle ting. Vis, at I ved, hvordan man geværter sig over i jeres værksted, og vis, at I ved noget om de der metoder og jeres værktøj, som I bruger, når I er i jeres værksted. Det er også vigtigt, at I ved noget om, hvordan er sikkerhedsforanstaltningerne i værkstedet, hvordan er arbejdsmiljøet, hvad skal I være opmærksom på, så I ikke løfter for meget, så I husker jeres sikkerhedssko, så I husker at have sikkerhedsbriller på, hvis det er noget påkrævet. Alle sådan nogle ting. Det vil jeg rigtig gerne have, at I også har med i jeres rapport, og det ved jeg, det vil jeres faglærer også. Når man så er færdig med sin rapport, og man har husket alle de her fantastiske ting, så skal man have en dagbog måske. Altså arbejdsplan og dagbog er jo rigtig gode at have med, hver gang man laver en rapport. Fordi hvis man ikke rigtig ved helt til sidst i sin konklusion, man skal nemlig konkludere på et tidspunkt, så kan man nemlig det hedder sådan noget, det hedder så kan man diskutere,
om de her to ting, de stemmer overens. Altså om ens arbejdsplan, den plan man lavede, inden man egentlig gik i gang, det passer med ens dagbog. Det kan være, at man har været syg en dag, det kan være, at man ikke kunne få det materiale, man havde drømt om. Det kunne være, at man måtte vente en time på, at Grete fik tid til at hjælpe en. Eller at jeg fik tid til at hjælpe med en rapport, eller hvad det nu kan være. Så er det ikke sikkert, at de her to de stemmer overens. Og så kan man fortælle i sin konklusion, hvorfor det faktisk ikke lod sig gøre helt, som man havde planlagt. Så her der konkluderer man vurderer på, om alting er gået fint. Vurdering af hele projektet. Og det er jo både rapport, og det er jo jeres produkt over i værkstedet, og det er måske jeres undervisning, og det er jeres egen indsats, og det er det hele i et sammensurium. Hvad er gået godt? Hvad er gået skidt? Hvorfor gik det godt? Hvorfor gik det skidt? Passede alt bare sammen? Og man konkluderer på noget, uanset om rigtig meget er gået rigtig godt. Der må være et eller andet, som I har været utilfredse med måske, eller som I har synes var fantastisk fedt, eller et eller andet. Og det skal I altså få skrevet ned. Det er ret vigtigt. Der er nogen, der synes, at man så også oveni skal have en evaluering. Det går jeg ikke så meget op i. Med mindre, at man har skrevet en linje til konklusionen, alt er bare gået fint. Så begynder jeg at spørge lidt ind til, kan man måske skrive noget mere? Når man har lavet en konklusion, så er der nogen, der har brug for at lave en litteraturliste. Og det kan være, at man har brugt sandistål til at finde ud af et eller andet med nogle beregninger. Det kan være, at man har brugt en eller anden hjemmeside om noget med metal. Metallets smelteevne, eller at man ikke kan koble to forskellige metaller i en eller anden svejse-ting. Eller hvad det nu kan være, at noget korriderer med noget andet og noget, så det ikke holder alligevel, eller hvad det nu kan være. Så kan det være, at man har brug for at skrive af en eller anden hjemmeside. Man skriver ikke Google bare, fordi det er ligesom ikke nok. Jeg kan jo ikke, og Grete kan heller ikke, eller en anden lærer eller en anden elev kan ikke gå ind og sige i Google. Det bliver lidt svært at finde en side bare, hvis der står google.dk. Så det går ikke. Og så kan det være, at man har en masse bilag, og der skriver man bare bilag. Og dem, de skal nummereres. Nummereres. Yes. Fordi så kan en sensor, eller Grete, eller mig, eller Mogens, eller hvem det nu er, kan så nemlig gå ind og se i jeres bilagsliste, hvor mange bilag I har med, og det er som regel tegninger og udregninger og sådan noget, man kan have med i sine bilag. Det var den måde, man skriver rapport på. God fornøjelse.